Hej så, og velkommen til den her video. Okay. Hej og velkommen til den her video. Nå, mig og Mathilde igen. Vi tænker om, at vi kunne lave sådan nogle mærkelige, sjove beskeder. Ja, det er sms'en. sms'en. Det her på Instagram sms'en. Så ja, hvis I vil lade sig på alle, og så sang, så er det bare skrive Instagram sms. Og det er fredag. Så kan du knaller. Ja, fredagsslæg. Ja, videre. Okay, så vi tænker, lad os komme i gang. Okay, nu kommer vi i gang. Okay, du skal med sin ekskæreste. Ekskæreste. Hej Snukke. Kan du stadig lide mig? Jeg ønsker også dig. Skal vi komme sammen igen? Nej. S for snobbet. M for møgunge. U for ulækker. K for kedelig. K for klam. E for elendig. Han vil nok ikke komme sammen. Eller, er du klar? Så har jeg Charlie ringe til hende, fordi jeg står og han har ringet. Kom ud. Kom så ud nu. Nu Mila, ellers kører jeg igen. Ekskæresten igen. Synes du, at jeg er pæn eller grim? Begge dele. Hvad mener du? Jeg mener, at du er pæn grim. Det gør jeg godt. Far, kan det billede, I gav mig i fødselsdagsgave, byttes for undskyld, men det er altså virkelig grimt. Det er et spejl. Du har bare glemt det med at bytte det. Jeg synes, at du var grim. Okay, nu skriver man sig selv. Ja, det går godt, så. Hvad skal du have at spise i aften? Hvad skal du have at spise i aften? Bøger. Hvorfor gentager du mig? Hvorfor gentager du mig? Det gør mig selv. Ligesom. Ja. Jeg er træt. Hun skriver med sin mor. Bare lige. Jeg er træt. Hej med dig, træt. Jeg er mor. Mor, jeg tager det altså seriøst. Hej seriøst. Jeg troede, at du var træt. Er du seriøs? Nej, det er jo mig, der er mor. Spurl. Hun skriver med sin mor igen. Hej mor, vil du hjælpe mig med engelsk? Selvfølgelig, skat. Tak. Hvad betyder I don't know? Det ved jeg ikke. Ej, hvor er du bare dårlig til engelsk, mor. Fik du 0 i din eksamen? Eller hvad? Ja, faktisk. Forstod det? Altså, I don't know, det betyder, det ved jeg jo ikke. Det betyder, det ved jeg ikke. Så, det er ret sjovt. Cecilie. Hej Sofie. Hvorfor var du ikke i skole i dag? Cecilie er mega irriterende. Jeg ville ønske, at du havde været der. Hendes tøj var også virkelig grimt. Nu, mens vi ses i morgen. Tak. Ups. Det var bare en prank. Hun kom til at skrive med Cecilie. Ja, og hun skrev til Cecilie. Hun troede, hun skrev til nogle andre, men til Sofie. Men hun skrev til Cecilie, og hun sagde, at Cecilie var grimt og alt muligt. Ja. Hun skrev med sin far. Hej skat. 3 gange stort tillykke med din 18-års fødselsdag. Jeg har også en lille gave til dig. Kan du huske den røde bil, du ønskede dig? Ja, tusind tak. Du er verdens bedste far. Skriger bogstaveligt talt af glæde lige nu. Godt, jeg har nemlig købt en hårbørste til dig i samme farve. Tak. Hun er mega sød. Ja, vi er i gang med det er bare en pige, der var det er en chef.
Du sover jo i arbejdstiden. Det vil jeg simpelthen ikke give dig løn for. Ja, du tilbød mig jo af et drømmejob. Det var så Kig for helvede. det var sgu de Hej, Kit. Hej Kit. Det var sgu de ja, sms'er. Nu må I vi tager husk på, at du heller ikke er mor på alle mulige andre dage. Og heller aldrig så vær du bare glad for, at du ikke er mor. Okay, det var det for i dag. Håber, I smider en rigtig godt like. Og Hey, det er min kanal. ja. Yeah. Bye bye. Hun spiser på Hej. Ja. Jeg har altså, ja, husk også mod en super godt like, og ja. I skal lige se det her billede af en ketchup. Ja, det her er en ketchup, jeg kom til at tage. Nå, smid en rigtig godt like. Hej. Ja, hej, også mod en ekstra godt like, og abonner mig ind på det, og skriv i kommentarer, bare ting. Så hej.